I Simpson-protokollet hypnoseterapi refererer overbevidstheden til en højere bevidsthedstilstand. Overbevidstheden betragtes som en kilde til ubegrænset visdom, klarhed og vejledning, som enhver person har adgang til. Den er ikke begrænset af de normale barrierer eller programmeringer, der kan findes i det underbevidste selv, såsom tidligere traumer, vaner og uønskede adfærdsmønstre. Konceptet om overbevidstheden bygger på ideen om, at der findes en del af vores bevidsthed, som altid har en dybere forståelse af vores livsformål, vores forbindelse med andre og den universelle sandhed. Overbevidstheden er ofte forbundet med intuition, åndelig indsigt og en følelse af enhed med noget større end en selv. I Simpson-protokollet hypnoseterapi bruges overbevidstheden som en vigtig ressource under terapien. Når en klient er i en hypnotisk tilstand, søger terapeuten at etablere en direkte kommunikationskanal med overbevidstheden. Dette gør det muligt for klienten at få adgang til information og løsninger, der ligger ud over det almindelige bevidste og underbevidste sind. Terapeuten kan stille spørgsmål til overbevidstheden, som klienten derefter besvarer ved hjælp af den højere visdom. Det er denne kommunikation, der gør det muligt at gå dybere ind i underliggende problemer, som måske ikke kan adresseres gennem traditionelle terapeutiske metoder. Overbevidstheden kan give vejledning om, hvad der skal heles, hvordan det skal gøres og i hvilken rækkefølge, hvilket ofte resulterer i dyb og varig personlig transformation. Kort sagt fungerer overbevidstheden i Simpson hypnoseterapi som en slags højere vejleder eller indre kilde til sandhed, der hjælper med at frigøre klienten fra dybereliggende problemer og guider dem mod helhed og forståelse.